Samsung Galaxy Note 9 er i forretningerne netop nu i en 128 GB version med 6 GB RAM og en 512 GB version med 8 GB RAM. Spørgsmålet er, hvilken af de her to skal der købe, hvor meget betyder de ekstra RAM og den store overkommelse? Det handler selvfølgelig om dit forbrug. Hvor meget data har du brug for at have liggende, og kan du eventuelt nøjes med 128 GB og så supplere med et microSD-kort. Eller er du bare den, der skal have den store, fede type med hele 512 GB plads en halv terabyte plus et SD-kort i? Det er kun dig, der kan afgøre det og dine penge på. Men jeg har set lidt på benchmark-målingerne, altså når vi måler, hvor hurtige eller hvor langsomme er de her telefoner, er der så en overvejende grund til at vælge den store version frem for den lille version. Og det skal jeg vise dig her. Herover der har vi Antutu Benchmark og 3D Mark og det er med 6 GB RAM og 128 GB udkommelse, og så den store version nedenunder. Og som du kan se, ligger de her scores relativt tæt på hinanden. Så når vi måler direkte på, hvad kan de her telefoner sådan for alvor, så er der ikke rigtig noget argument for at vælge den store udgave frem for den lille. For er der er også prisen at tage højde for. Prøv lige at se en gang her, hvad de så egentlig koster. Hvis vi tager den store version på 512 GB udkommelse, og kigger på Price Runner, så koster den op mod 9.500 kr. uden abonnement. Mens 128 GB-versionen, ja, den kan du altså godt få ned til sådan små 7500. Hvis jeg skulle løbe at købe en Galaxy Note 9 vil jeg helt klart vælge 128 GB versionen. Jeg har ikke fundet noget argument for på ydelsen at vælge den store version. Og ja, så kan jeg sætte SD-kort i. Jeg kan også vælge at bruge skyen til at have nogle af mine data i og løse det på den måde og dermed også spare penge. Men valget er dit. Du kan tjekke min anmeldelse på meremobil.dk af Galaxy Note 9 for at få alle detaljerne med. Du kan også følge min kanal på YouTube. Den hedder Mere Mobil.